Nå, så tager jeg lige lidt film, så I kan se det sidste. Det, som vi ikke lige fik vist jer, så kan I lige se det nu. En af de ting, som man har gjort for at give køerne noget, de godt kan lide, det er faktisk, at man har sat sådan nogle børster heroppe til køerne. Nu gider den ikke lige at børste sig, fordi at det gjorde den ellers lige, men nu kom jeg, så tænkte den lige, hvad laver hun? Nu går jeg lige lidt væk igen. Så kan det være, at hvis jeg går lidt væk, så kommer der måske en anden en over. Det er meget populært, kan I se, så klør den lige ryggen. Det er meget populært for køerne at blive kløet på de her kobørster. Det er en af de ting, som man faktisk... det har ikke nogen funktion, enten at det skal gøre, at køerne har det rart. Så kan de lige selv vælge, når de går hen og bliver kløet. Se, det synes de er rigtig lækkert. Så kan I også se, nogle af køerne, de har faktisk, det fik jeg heller ikke vist jer før. Nogle af køerne, de har lagt sig heroppe i sådan nogle, de har sådan en senge, ligesom I har senge. Så har de også senge at sove i, med madrasser i. Og min far, han fortalte lige, at kan se, de sover der. Så der er faktisk en seng til, hver ko har sin egen seng. Så de har seng hele vejen ned. Og det er ikke fordi, de lige præcis har navneskilt på eller noget, men de plejer faktisk at vælge nogenlunde den samme seng. Det kan de godt lide, at de vælger den samme. Den yndlingssengen. Ja. Når jeg nu kommer tilbage til skolen, så kan I se, nu har jeg taget mit hestetøj på her. Og det har jeg, fordi at det lugter jo lidt herinde. Og ikke fordi det lugter af blomster. Det lugter altså lidt af ko. Så derfor så har jeg også taget skiftetøj med.